Hej. Jeg hedder Amanda. Og jeg hedder Mathias. Og vi er Jav. Der er en stor forskel, synes jeg, mellem den første EP og mellem den EP, vi kommer ind med. Vi tør på en eller anden måde dyrke yderpunkterne mere, end vi gjorde før. Vi tør flere ting. Det er også fordi, vi har fundet ud af, gennem den proces, vi har været igennem, hvad Jav er, og hvad vi gerne vil have Jav til at være. Vi ved, hvornår den er der, og hvornår den ikke er der. Hvornår er det en Jav-sang, hvornår er det ikke. Vi kender hinanden godt, og vi tør sådan at være meget sådan lidt hård over for hinanden i forhold til, okay, den der idé, den skal bare ud. Eller, det der, det er mega fedt, så, og det er vi nok blevet bedre til, sådan i at skære hurtigt fra og finde ind til kernen. Det var vi nok mere usikre omkring på den tidligere EP. Ja. Det er stadigvæk dansksproget popmusik, ikke? Jo, så synes jeg ikke rigtigt, at der er nogen, der blander så hudløst ærlige og intime tekster med så voldsomme produktioner i dag. Jeg har det som om, at alle sangene de handler om noget, der sådan ligesom er lige sådan på kanten til at tippe over. Altså nogle tilstande, nogle følelser, som på en eller anden måde er der, hvor det bliver for meget. Men den følelse er faktisk tit, når jeg tror, at det er den sang. Jeg synes, at med den nye EP er der kommet flere muligheder for, hvornår man kan lytte til Jav. Jeg er lige præcis i det der mode lige nu, hvor det kunne være godt at høre noget Jav. Gå ned ad gaden og føle sig lidt sej. Det skal nok gå.